Ligesom med så mange andre sygdomme, så er forebyggelse også en væsentlig faktor, når vi taler om atrieflimmeren. Og der, forebyggelse, det handler jo både om at forebygge blodpropper, som er den alvorligste komplikation, der overhovedet er til atrieflimmeren. Det handler om at forebygge udvikling af hjertesvigt, altså det her store, slappe hjerte, der ikke kan pumpe blod nok ud i forhold til, hvad vi gerne vil have ud i kroppen. Og så drejer det sig om at forebygge, at der overhovedet opstår atrieflimmeren. Forebyggelse af blodpropper og af hjertesvigt har jeg været inde på i en tidligere video, så jeg vil lige fokusere mere på forebyggelse af det, at man overhovedet får atrieflimmeren, eller det, at atrieflimmeren udvikler sig mere end fra at være nogle sjældne episoder med lange intervaller imellem, til hvad det desværre ofte gør, udvikler sig til noget, som bliver hyppigere og hyppigere og er længere og længere varighed, og på et eller andet tidspunkt er til stede hele tiden, altså kronisk til stede. Og hvis vi taler forebyggelse i forhold til at ligesom bremse udviklingen af atrieflimmeren, undgå overhovedet at få atrieflimmeren, så er nogle af de faktorer, der er vigtige at tale om her, det er overvægt. Og der ved vi i dag, at overvægt er nok ansvarlig for i størrelsesordenen 20% af den atrieflimmeren, der findes i Danmark for eksempel. Og en anden stor portion, 20-25%, skyldes forhøjet blodtryk. Og forhøjet blodtryk er jo desværre også en meget almindelig tilstand i en dansk, i en skandinavisk, i en europæisk befolkning. Og altså som sagt, 20-25% af den atrieflimmeren, der findes, kan vi give forhøjet blodtryk skylden for. Så findes der en lang række andre såkaldte risikofaktorer, som kan gøre til eller fra på risikoen for overhovedet at få atrieflimmeren, eller for at det udvikler sig til noget, der bliver værre. Ikke tilstrækkelig fysisk aktivitet er en ganske betydende faktor, specielt i forhold til at acceptere, at man har atrieflimmeren. Der ved vi fra nogle ret gode undersøgelser, at hvis man er i nogenlunde ordentlig fysisk form, så kan man faktisk bedre også tolerere den atrieflimmeren, som man måtte få. Men samtidig også, at der simpelthen er færre, der får atrieflimmeren, og hvis man har tilbøjelighed til at få atrieflimmeren, så får man færre episoder, hvis man sørger for at være i en fornuftig fysisk form. Nogle kan også vide, at for meget fysisk aktivitet måske er en risikofaktor. Og det er også rigtigt, hvis vi taler rigtig meget fysisk aktivitet. Og der er vi ude i at tale maratonløb og ultraløb og Ironman og sådan nogle ting. Altså hvor det er virkelig langvarige belastninger af kredsløbet og fysikken. Der er der en overhyppighed af atrieflimmeren. Men det er jo sjældne tilstand i forhold til de mange, som i virkeligheden nok gør for lidt ud af deres fysik. Og så er der andre ting, som betyder knap så meget, men dog så meget, at det kan måles. Og det er sukkersyge, som også er en faktor. Det er stofskifteforstyrrelse. Det er alkohol. Og der må man sige, at et for stort alkoholforbrug, det er faktisk en relevant og betydende risikofaktor. Men sådan et begrænset socialt alkoholforbrug, hvor man måske får et par glas vin fredag, lørdag aften eller en øl til frokosten, har en ret begrænset effekt på risikoen for at få atrieflimmeren, eller for at ens atrieflimmeren udvikler sig til det værre. Rygning har en lille smule forværrende effekt også på atrieflimmeren, men ikke nær så meget som for eksempel, hvis vi taler overforkalkning, som jo er en af de andre meget hyppige hjertesygdomme i Danmark.